Er Nicki Topgaards nye sang en succes? Hvor meget rabat er der på Fie Laursens kropsdele? Lukker TikTok? Hvor er armen? Skal Lars Andersen virkelig i spjældet? Og hvorfor stinker der sådan af lort? Find ud af det og meget mere i dagens afsnit af Kanal 24/7. Dagens første artikel omhandler Nicki Topgaard og hans nyeste sang, som omhandler cola. Jeg vil have cola, cola, cola. For det er nemlig utrolig populært at lave sange omkring sin yndlings læskedrik. Det er min yndlings sodavand. Rigtig mange kunstnere har haft ekstrem stor succes med det tidligere. Jeg stod op i sengen og drak energidrik. Og netop fordi det er så ind at lave sange om sin yndlings drikkevarer, så er der rygter om, at Spørg Kasper også vil lave en single, som hedder Sæd. Og ikke nok med, at Nicki han sprang hele nomineringsprocessen til en Grammy over og bare fik den direkte, ja, så er han faktisk også nomineret til en Oscar for musikvideoen. And the Oscar goes to Nicki Topgaard. Nå. Anmelderne var kritiske, men retfærdige og skriver blandt andet dette. Har du fødet penge for at lave den her sang? Hold kæft en fed tekst, mand. Starter min dag med at skrue lovet af, sætter den munde, lænder hovedet tilbage, fylder mig verdens bedste smag. Ja, ja, for jeg vil have cola. Jeg elsker den, og har lige købt en ny Coca-Cola-trøje. Jeg så Pepsi-trøje ved siden af den Coca-Cola-trøje, og jeg var lige ved at brække mig på den. Du er så pissegod, den var mega god. Du er faktisk også mange colaer, men det gør da ingenting, så længe man har det godt med dig selv. Selvom det ikke lyder ligefrem godt, kan jeg ikke stoppe med at høre den. Videoen fik en tredjedel af hele dansk YouTubes visninger den dag, og stort tillykke til Nicki skal det lyde her fra redaktionen. Men dagens tophistorie må uden tvivl... Er det nu, jeg skal nej, på? Nej, det... Nej, det, det, det er ikke nu. Okay. Hvornår får jeg løn? Det er, når du engang får noget talent. Okay, jamen, jeg kommer lidt igen. Jeg kommer lige senere så. Dagens næste og absolute tophistorie kommer fra Kanal 24's helt egen queen, Fie Laursen, som for en lille uges tid siden annoncerede, at der er 50% på hendes OnlyFans subscriptions. Om det er en god eller dårlig ting, det kan vi kun gisne om, men det bliver spændende at se, om lignende tilbud vil melde sig på banen i fremtiden. Eksempelvis køb 2 kropsdele og se den tredje gratis, eller en livestream med voksenmateriale, hvor den første, der kommer, får det til halv pris. At betale for nøgenhed i 2020 er vel egentlig det samme som at stå over for en kæmpestor buffet, som indeholder alle verdens mad og drikkevarer, du overhovedet kunne forestille dig, hvorefter du simpelthen kigger på den og siger, nah, fuck it, jeg tror lige, jeg ringer efter en halvmukken pizza og betaler for at få den leveret i stedet. Men her på kanalen er det selvfølgelig ansættelseskrav, at alle har en premium subscription til Fies OnlyFans. Vi kan af gode grunde ikke vise jer materialerne fra hendes side, men vi kan illustrere det med eksempler. Forestil dig, at denne mand er Fie, og bananen er alle dem, der simper til hendes OnlyFans. Eller forestil dig, at denne tyr er Boris Laursen, og rytteren er Fie, der rider ham. Der skal i hvert fald lyde et kæmpestort salut herfra. Al held og lykke med slagterforretning i fremtiden, Fie. Og nu til et humoristisk indslag. Dette er Farjoks med Johnny Gade Daddy. Hvornår stopper den her? Jesus Christ, den er godt nok lang. Den her introduktionsmusik, sådan. Jeg er sikker på, at der er kvindelige hormoner i øl. Fordi efter 10 øl kan jeg hverken holde kæft eller køre bil. Tillykke til Gustav Johansen, du har vundet 2 kubikmeter luft. Den næste historie omhandler YouTuber og Instagrammer Melissa Benson, som har lavet en video, hvor hun har tøj på. Nej, scratch that. I hvert fald så skal TikTok muligvis lukkes på grund af blandt andet lidt for seksuelt indhold. Donald Trump har også meldt sig på banen og bruger TikTok som en scapegoat for, at kineserne de skulle overvåge hele Amerika. Samtidig er der forlyden om, at han endelig har bygget muren til Mexico færdig, men på grund af budgetproblemer, ja, så er det hønsetrådet det meste af strækningen. Apropos Melissa og rigtig flotte mennesker, så er hendes kæreste Armin stadigvæk ikke kommet frem fra sit skjul. Ses om 2 måneder. Vi ses om 18
Dag 18. En dag til alle jer, der kommer her i mit kommentarfelt og snakker lort. Det her, det er rigtig facts. Fuck jer. Yeah. Og så ses vi jo bare igen om 18 dage. Det er nu 281 dage siden sidst han uploadede, men her på redaktionen krydser vi stadigvæk fingre for, at vi kan se ham på platformen endnu en gang. Aktivist, frihedskæmper, vigilante, mærkelig, rytme, snakkende. Intellektuel barn har rigtig mange navne, men måske skal Lars Andersen i fængsel. Det er blevet italesat efter, at han har delt erotisk materiale med YouTuberen Futte. Lad os lige prøve at se videoklippet her. Så, nu rejser den sig. Så, nu kommer den. Så ja, der skal egentlig bare crushes. Men ud over disse reaktionsvideoer, har han også lavet erektionsvideoer, hvor han har snakket om Futtes kanonerektion, hvor han beskriver hans forplantningsorgan som et gevær, der til hver en tid kan stikke et øje ud, så sygeligt spids det er, og det burde måske gå ind under våbenloven. Her hører vi ham beskrive Futtes krop. 1980-agtig actionman med sit gevær sådan helt vandret i hænderne, det er også fuldstændig no-go. Den næste historie er lækket på mærkværdig vis, for det er en lækket historie, der handler om noget andet, der måske er lækket. Der går nemlig rygter om, at en af Danmarks største gylletanke lægger afføring ud i det danske land. Det var i hvert fald den oprindelige mistanke, man havde, men efter lidt research fandt man ud af, at grunden til, at der flød med lort over det hele, var, at gutterne havde været samlet i sommerhus og lavet content igen. Her på redaktionen prøvede vi at tørre vores monitor af, da videoen poppede op, men vi endte desværre bare med en masse lort på ærmet. Så tager jeg nu i agt derude, for en anonym bruger har hacket kanal 427's Hey Lion Queen Fies webcam, og dermed kunne man se hendes ansigtsudtryk første gang hun så en gutterne video og fik lort i hovedet. Det kom med det! For et lille års tid siden kunne vi her på kanalen afsløre, at en af gutterne, nemlig Tobias, var ekstremt uden for gruppen. Hvad er det, der foregår? Han ligner en, der lige har fået at vide, at han ikke må være med i næste video. Han ligner en, der har fået at vide, at det er ham, der skal dække vandregningen. Nu står han derovre igen. Nu står han derovre igen. Hvad er det her for noget mobning? Og i en af de nyeste videoer fra succesfuld YouTuber Benjamin Manekel, kan vi igen se tegn på, at Tobias endnu en gang føler sig voldsomt udenfor. Og nu vil jeg sætte alle sammen hoppe hjem af. Jeg håber, du synes, det skal vi. Se, hvordan Tobias i trods kigger den komplet modsatte vej fra gruppen. Jeg håber, I synes, det var fedt at se med. Smid et like. Her står den højt råbende drengeflok bogstaveligt talt og græder og krammer hinanden af sorg, da de skal skilles fra hinanden. Men hvad med Tobias? Han står bogstaveligt talt på afstand og tænker, motherfuck this shit. Og efter sådan en seriøs omgang, tror jeg godt, vi kan trænge til et humoristisk indslag. Så her den anden dag, så var jeg ved bilhandleren, og så går han så hen til en bil. Så peger han på motoren, og så siger han, ja, det er en af de gamle modeller, og den sluger af helvede til, men det er okay, hvis man bare skal have en køretur en gang imellem. Og så siger jeg til ham, hvad sagde du om min kone? Nej. Du får ikke løn. En anden nyhed, som også har floreret, er, at tyrker desværre har haft indbrud endnu en gang i hans Bronuts butik. Fra butikken er der blevet stjålet omtrent 60.000 kroner, og samtlige donuts er blevet spist. Man forventer, at spisningen må have været i hvert fald 10 mand, siden der er så meget mad, der er blevet fortæret. Men de fik altså også ca. 60.000 kroner med. Samtidig har Futte uploadet en ny video, hvor han har tjent uhyrligt mange penge over ganske kort tid. Her på redaktionen kan vi selvfølgelig ikke lave gisninger om hvem, hvad eller hvornår der er blevet gjort visse ulovligheder, men vi har da vores mistanker. Tak fordi I har set kanal 24/7. Det var alt for denne omgang. Like endelig videoen, hvis du kunne tænke dig endnu en nyhedsuge. Skriv en kommentar, og for guds skyld, lad være med at give vores huskomiker løn.